Godmorgen. Klokken nu 04:35. Og vi skal køre klokken 5. Jeg må lufthavnen. Kurven lige står her. Skal sådan set bare lukkes. Og så er det afsted. Vi sidder ved morgensbordet og med lidt te og lidt ondt i halsen. Her der er vågnet op, så det er jo ikke super start, men vi prøver at slå det ned med lidt te. Mynte og lidt kris med honning. Banger. Oj. Det er fandme godt. Det venter man næsten helt om jul. Sådan venter. Fandme sjældent, jeg drikker te. Vi er der lige om lidt. Om et par minutter i Københavns Lufthavn, hvor turen går til Porto først. Så er der afhentning i Porto til Vigo. Ja, det tror jeg. Jeg siger lige farvel for en sikkerheds skyld. Ja. Og her er det bare. Ja, tak. Han er nem. Ja. Stolt af dig. Ikke? Jo. Min telefon ligger ude i bilen. Ja, det er fint. Jeg går bare over i køen. Så frisk. Så er jeg gammel. Jeg har kun fået den der at tjekke ind. Nå. De gider ikke at bruge. Jeg hjælper med at tjekke ind. Nej. Du skal bare scanne. Ja. Ja. Paris. Jeg har faktisk aldrig været i Paris. Jeg har hørt det røvsygt. I Paris? Ja. Jeg tror ikke, det er det styr alene. Altså, der er fucking nogle scammers og sådan noget, hvor den er generelt bare sådan, jeg ved ikke, det var fandme at beslutte en ladyboy i Grønland. Og der på gadehjørnet. Hvad er det? Det var sjovt. Har vi nu så fortalt den historie? Nej. Seriøst? Det startede man. Der var lige 600 gram for tung. Men jeg har også Playstation og 2 controllers, tænker jeg, så må det være controllerne at tage ud. Men det lykkes med computer. Ja, ikke også? Jo, heldigvis. Sådan noget, det er et kilo eller sådan noget, Ja, kilo. det var nemt lige at tage ud. Der er faktisk stillet den der pouch, du har. Ja tak. Jeg købte den i USA. Den er røvfed. Det er simpelthen produktet, kan jeg godt med. Har du den sådan på ryggen, eller hvad? Ja, det kan man. Du kan også bare vende, altså sådan, sætte den omvendt på, så har du den på maven, ikke? Den skulle da ikke oprejst. Tak fordi I kom. Det var sgu sødt der. Ja, det er altid, man aner ikke, hvor langt det er ved at på køle der, så det er hellere, når lige kommer stå.
Der går 4 måneder så hjem igen, så det er jo ikke så lang tid. Det er ikke ret. Vi står Så her dernede igen. igen. Står igen til december. 22. december 00:15. Yes! Det gør vi. Og held og lykke med sæsonen. Og også din, hvis det tænker jeg du. Ja, jeg tror det bliver. Positivt. Held og lykke. Held og lykke. Vi ses, boys. $dollars make it last. Got too many problems, all come free. Been a long road, came the long way, came the hard way. Remember when I used to sleep all day? Now I'm living dreams, get my feet up, let the seat back with the wind blowing in my face. Can't complain, life be lifing, but that's okay. God be God and you know I'm straight. Told my past self I'm leaving. Reminders don't leave. Kom, vi skulle lige igennem security med noget af næppe, med kamera og magnet til kamera, så good chase. Cause they all come free. Chasing dreams, planting seeds. Need 100 money trees. Chasing dreams, planting seeds. Need 100 Jeg står selvfølgelig bare på Joe and the Juice, obligatorisk. Og måske en kærtet Fuckers Opera. Vi har selvfølgelig været 7-Eleven. Måske lige tid til venner. Og for lang tid på at stå og snakke. Så var fandme ikke at have været foran, så det blev til en creamy rhubarb. Guess it paid off. Waiting on her to catch up. They ain't got it bringing life to my vision. Baby, this different. Always got them asking who is it? How she do it so exquisite. Man, I've been a dreamer. I just had to be patient. Yeah, now the dream is chasing me and it's amazing. Yeah, got a couple dollars, make it last all week. Got too many problems, cause they all come free. Chasing dreams, planting seeds. Need 100 money trees. Chasing dreams, planting seeds. Need 100 money trees. Klassikeren. Got a couple dollars, make it last all week. Got too many problems, cause they all come free. Chasing dreams, planting seeds. Need 100 money trees. Chasing dreams, planting seeds. Need 100 money trees. Det skal man så have, når man står og lander. Nå, der skal jeg på det. Det er fordi, det er nedgang, så Ja, det er helt, nej, det er helt fint. Det er helt okay. Så sidder vi i flyet, og vi har simpelthen alle tre sæder for selv. Det er alt. Så ja, nu er det bare med at nyde det. Lidt dukket her til morgen, men ellers er det en solrig dag. Det skal nok blive godt. Alright, vi er landet i Porto Lufthavn. Nu kan jeg se, at vores bagagebånd begynder at rulle. En af gutterne fra holdet har lige skrevet til mig. Sagt, at han er i lufthavnen sammen med klubpræsidenten, så de venter på. Det er sgu god stil. Ja, jeg glæder mig bare til at møde gutterne og dem alle sammen. Så det skal nok blive rigtig godt. Jeg kan se mit kund her, det skal jeg lige fange.
hvis jeg tager en vogn. Men i den her occasion, så gør vi sgu 2 store basser. Så skal vi sgu lige så godt tage en vogn. Det er jo en grund til at gøre det sværere for sig selv. Yep. Så er begge bags secured. Og vi skal bare afsted. Jeg fandt godt mærke, de her vogne ikke er lavet til 2 meter lange pirater. Jeg tænkte, at de var herude og ventede lige foran. Jeg kan ikke lige se noget. Jeg ved ikke lige, hvordan de ser ud, men altså... Min pejlemærke er lige en stor, høj, mørk gut, og så en spanier i en eller anden form ved siden af ham. Så... Nå, de er der. Sindssygt. Hi guys. Hola, ¿qué tal? Carlos. Matthias, nice to meet you. What's up, man? Nice to meet you. You good? Good, yeah, you? Bien. Yeah. It was a nice trip, so. Tradúceme por Nah, he speaks English. That's why I always get. Oh, okay, help him a cool, bit. cool. Nice. Yeah. Vale. How was the flight? Yeah, it was great. It was easy. I slept. It was an early flight, so Yeah. a lot of sleep. That's fine. That's fine. Yeah. Sí. Más o menos lo he entendido. Yeah, Algo okay. entiendo, pero no me manejo. Nah, okay. Understand some, but like. Yeah. All cool. Right now, I'm already in, I think. All right. So we landed in Vigo. So this is some of the view. And I met my guy, Osman, who picked me up at the airport with the president, El Jefe. El Jefe. So yeah, we're getting to the apartment. Alright, så er vi pullet op til lejligheden. Det her, det er den smukke udsigt. Det er faktisk fint. En håndboldbane, en basketballbane og noget, der ligner en eller anden kunstgræsbane. 8. etage. Ikke dårligt. Det er værelset. Det famøse værelse. Det er hjemmet for det næste års tid. Vi bor 4 gutter sammen, men det er helt fint. Helt ny madras. De har været købt lagene, de har købt håndklæde, dyne, rullemadras endda. De har sgu sørget for det hele. Så det er jo fantastisk. Og klubben har selvfølgelig købt ekstra lang og ekstra bred seng. Eller undskyld, dyne. Samt lagen, selvfølgelig. Det er upåklageligt. Det er fantastisk. Så er det bare et lille bord og en fjernsyn. Og så kan jeg få sat PlayStation op. Så tøjskab er også ganske fint. Masser af plads til mit tøj. Og bevaringsplads til en person. Det er klasse. Så er vi landet tilbage i lejligheden. Klokken er 22:48. Jeg er helt smadret. Jeg var nødt til at tage en nap tidligere. Jeg kom ikke lige ned og handle, som jeg gerne ville, for lige at handle nogle af de ting ind, som man skal bruge til at leve. Men det er jo sådan, at klubben står for kost og logi. Så ja, jeg har sådan en sød dame, der kommer og laver mad for os. Og hun handler også ind, så vi må lige snakke, eller jeg må lige snakke med hende i morgen om, hvad jeg gerne vil have. Men ellers så har jeg fået vasket håndklæder, som I kan se her. Jeg har vasket sengetøj, lagt det på, sat tøj ind i skab, og jeg ved, at David, han er in the kitchen, cooking.
Javito. What you cooking? We're here cooking. Rice? We're just cooking rice and heating up the chicken. Ooh. What's Muy that? bien. Yeah. Ja. Så det er køkkenet det her. Hvor vi ikke bruger så meget tid. Fordi at der sjovt nok bliver lavet mad til os. Men det er også tydeligt at sige. Vi er kun en derinde. Og så har vi selvfølgelig også en vaskemaskine. Så det er lidt sjovt rum, men vaskemaskinen er jo selvfølgelig crucial, når man dyrker så meget sport. Klokken er 20:12, og jeg er helt flækket. Og kæft, jeg er træt, mand. Ja. Ikke fordi man har lavet så meget i dag, men ja. Man er sat med flækket. Fandme på uden nummer. Men det er meget flot udsigt, man har. Så skal også lykke lige så. Jeg ved overhovedet ikke, om I kan se noget. Jeg er ikke skid. Satan. Det var mig, der smadrede hovedet i lampen der. Den sidder ikke højt nok. Det var lyset, I kan se på kameraet. Anyways. Man kan se byen. Det er meget flot. Godnat.